Halløj og velkommen. I dag er simpelthen en kæmpe stor dag. Dyllerne i København. I dag der skal jeg simpelthen optræde til noget, der hedder Club Awards. Sammen med en masse af mine gode venner. Jeg skal over mødes med Jesu brødre lige nu, så det bliver skide godt. De har sagt, de bor lige herovre på Istergade og har hotel og sådan noget, og jeg bare skal komme ind. Så det gør vi. Og hvis I ikke kender Jesu brødre, så... Altså, hvor I hvad? Jeg var simpelthen lige nede i receptionen. Spørg efter Jesubrød, så giver han mig et nøglekort. Jeg håber, de er vågnet op. Jesubrødder. Ham der manden sagde, de boede i 524, og jeg kan seriøst ikke finde det. Jesu! Jesu, Jesu! Jeg har nøglekort, drenge. Så er der bare nøglekort. Sover de? Det gider jeg godt. Jeg gider ikke mere, de pis. Hvad laver I? Vi putter bare. Albert, vi skulle først mødes i aften. Nej, vi skulle sgu da mødes nu. Nej, der kommer 11. Det, hvad fanden er det? Ligger I ske? Hvad mener du? Hvad skal vi ellers gøre? Ej. Hvad mener du? Hvad laver du med? Hvordan ligger du med dine venner? Og jeg har en ekstra kammerat herovre. Ja, jeg mistede ham derovre, da vi var færdige. Hej. Jo. Du er manager, eller hvad? Ja, og DJ. Så er det altså bare manager og DJ og gang i den. Han gav mig bare en nøglekort, ham der. Ham nede i receptionen. Ja. Han var også mærkeligt. Men er I klar, gutter, til at vi skal spille til Club Awards og... Der er kran, eller? Hvor er vi klar til? Albert, vi har talt om, at du ikke vil lære din dans. Din dans? Vi vil faktisk gerne performe i aften, men vi... Den der fra emoji. Men står I ikke op, gutter? Jo, okay, det skal vi. Hold kæft, drenge, I har sgu da en flot udsigt. Har I betalt meget for det her hotel? Det kostede mere end din mor, godt. Hvad gjorde det? Nej, ikke noget. Og kæft, så er der bare folk derude. Hvad så, mand? Hvad sker der? Du skal nok ikke stikke kamera for langt ved vinduet. Det kan være, at der er lidt nogle mærkelige typer og sådan noget. Skulle vi lære at danse, eller hvad? Hvad er det, I laver? Vent lige. Vi er lige ved at meditere. Nå. Til vores allesammens skud. Ja, skud? Daddy Dyrlund. Daddy Dyrlund? Det var mig. Så det, I siger, det er simpelthen, at jeg er skud? Albert, er det det der kamera, du har vundet årets vlogger med 8 år i stræk? 8? Nej. 2 år, dreng. Jeg har vundet årets vlogger 2 år i træk. Jesu. Men Albert, den eneste grund til, vi gider være sammen med dig, det er fordi, vi vil lære dansen, og fordi vi vil have flere følgere på Instagram. Skal I lære dansen, eller hvad, gutter? Så kan I danse med derude. Det er ikke så fucking chopper dig, mand. Nej. Kom nu bare, mand. Ja, det er fedt. Føler I, at I har lært dansen, gutter? Hvad er det der, Vilf? Hvad er det? Det er den berømte EP, importeret fra Sydmalaysia. Det er ægte træ. Jesu brødre hygge. Og vi er overhovedet ikke... Ringe. Så skal lige snakke. Hvad sker der? Hvad som er lige ringet, og jeg blandede så smut. Hvad? Men vi skulle ikke bare smut? Vi skal fucking til Club Awards i aften. Fucking have billetter. Vi forstår ikke en skid. Det er fucking dansk ordentligt, det her. Ved du hvad, I finder ud af det. I ringer bare, hvis der er det. Var det der jeres manager? Ja. Hold kæft, en lortemanager. Hvor har I fundet ham? eBay. Daddy, vil du ikke være vores manager? Om jeg vil være jeres manager? Ja. 50%? Yes. Okay. Jeg er sgu glad for min manager, Cecilie. Altså, fuck Jesu brødres manager. Hvad sker der, mand? Jeg er for næste blevet, hver gang jeg gør mad. Har du gættet? I stod op? Ja. Det var en hård aften i går. I hyggede godt nok i sengen i går. Der er jo lang tid til Club Awards. Det er først i aften kl. 11. Hvad tænker I, vi skal lave? Drik kaffe. Alterkaffe. Alterkaffe. Det er så fint. Det er sådan noget, man får i kirken. Jamen, er I meget kristne, eller hvad? Ja, kan I ikke høre det på vores musik? Der er kranala. Jeg elsker det, gutter. Så er der kaffe, Albert. Ja. Så er der kaffe, Albert. Så er der kaffe, Albert. Lidt højere. Så er der kaffe, Albert. Lidt højere. Jeg kan smage stå og råbe bag mig. Så er der kaffe, Albert. Vi kører rigtig Jesubrød-stil for kaffe, hygger. Skal vi lave en kaffesang, drenge? Ja. Like lige, hvis mig og Jesubrød måske skal lave en sang. Gør det. Skal vi ikke det, drenge? Måske. Vi lige mødt et fan. Jesubrød. Ja, Jesubrød. Og en gang til. Ja, en gang til. Kan jeg få et billede med dig på YouTube? Albert er cool. Jeg led efter dig overalt. Okay. Jo, have en god dag så. Hvorfor flager de? Dronningen har fødselsdag. Nej, hun har ikke. Jo, hun har. Er det dronningen, der har fødselsdag? Ja. Så, vi har en, der synes, du er rigtig, rigtig sej. Ja. Tak for det. Det er dronningen, der har fødselsdag. Jo, det er. Nej. Det er sgu da dig, der er kristen.
Nå, jamen hvad? Det har sgu ikke noget med dronning at gøre. Tillykke til dronning Margrethe i hvert fald. Tillykke dronning. Tillykke. Vi skal tjene på nyt hotel, fordi at et hotel, det er ikke nok til os. Vi er bare kedelige at have det samme hele tiden, ikke? Altså. Jeg lavede den der, du er model, du er model, ja. Er du med på hot? Ja, altså vi har lavet den, det er Jesu brødre med model. Ja, det? Jo. Hold kæft, hvor er det lækkert. Nu skal vi ud og have noget mad. Ja, ses. Så er vi for mad. Har I set det? Nej, det gør jeg ikke. Du siger det. Okay, så har vi fået mad. Jesubrød ved det. Vi har simpelthen fået lækker pizza slice. Og det der sker, det er simpelthen, at jeg forlader Jesubrød, fordi jeg skal i studiet og lave lidt videre på min næste single. Så der tager jeg med. Endelig. Hvad? Nej, undskyld. Bare endelig kommer. Den kommer snart ud, endelig. Nå ja. Ja. Gud, vi ses jo senere, hvor vi skal hygge til Club Awards. Ud og sko nogle damer, Halbert. Ja. Du har en date med, har du ikke? Det sagde du i går. Det sagde du i går, du havde. Jo. Det har jeg. Okay. Hvad er det, Albert? Jeg glæder mig til at møde hende. Ja. Ha' et godt liv. Hej. Hej. Så skal jeg i studiet. Yeah. Så er det lige her. What's up, buddy? Halløj, drenge. Det er fedt. Hit Makers. Det er Hit Makers, og det er simpelthen dem, der har produceret næsten stort set alle musik, eller de har produceret Emoji, og nu er vi i gang med et nyt hit, som vi skal lave. Nummer to. Og de har produceret... Fucking fedt. Der er kranalarm. Og... Søg. I kan bare komme, hvis I er ude på ballad. Politiet prøver... Jeg fanger ham ikke. Prøv lige at tjekke det her. Hvad er det? Bum, bum, bum. Vi har sat op på væggen. Nej, I driller. Det her, det er familievæggen. Og ikke engang fred med. Nej, I er oppe på væggen. Jeg er simpelthen kommet op på jeres familievæg. Så er man virkelig inde i familien her. Så er der kun hit. For helvede, mand. Lad os gå i studiet. Og miniklaver. Til meget små artister. Og mig. Prøv at se mig i mine øjne. Nu blogger jeg, Albert. Husk at følge Hitmakers. Svar super Hitmakers. Så er vi simpelthen nede i kælderen. Det her, al magien foregår. Alle vores præstationer. Vores præstationer. Det hedder det ikke guldplader? Præstationsvæg. Jo ja, det kan du da kalde det, men jeg vil da også kalde nogen af dem for en platin eller en dobbeltplatin. Og det eneste grund til, at der ikke er flere, det er fordi, der var ikke plads. Ja. Emoji er der snart. Emoji, den er på vej om en måned. Gå ind og stream Emoji. Men det er simpelthen her, vi laver alle hitsene. Så står JS lige og filmer. Gå ind og tjek deres YouTube-kanal. Hitmakers. Jeg glæder mig til at se dig, Albert. Det er min allerførste live-optræden. Det bliver så crazy. I hvert fald. Jeg siger, Albert, du var her. De andre, de var her. Fedt. Til lydprøven. Det er et sygt debut. 5.000 mennesker eller sådan. Men gutter, skal vi få lavet et nyt hit? Hvad, Fred, har du egentlig set Albert? Du forstår mig på det. Hvad fanden laver du, mand? Det lyder rigtig godt, synes jeg. Fedt, mand! Lad mig være din Oreo. Du kan være min filur. Og min udvalg. Vil du ikke nok være min konge? Kæmpe hit, glæd dig! Skal være min favoritsvæg. Goddag, hvad siger du til det, jeg lige har lavet? Det var hjernedød. Prøv, det er fucking fræk, det der. Nu sidder vi bag, og vi er på vej til Club Award. Det er det Jays kæreste. Så en vodkafjæs. Så en vodkafjæs. Woo! Ja! Oh, han ligner Lucas Graham? Ja. Så BS også lige kommet, / Lucas Graham. BS han skal med til Club Award. Glæder du dig? Super fedt. Glæder mig vildt meget. Fætter, han kommer også nu. Hvad så Ray? Hvad så Stavning? Hvad så? Er Claus? Claus er den eneste, der har været inde og se Lego Batman. Det var fantastisk. Hvad så fætter? Ja, det er fætter. Det er Albert Dyrlund, man. Jeg har lavet en fucking lækker sang. Emoji. Fucking dejligt. I lige måde? Jeg er fucking klar. Lidt smule nervøs, men lige klar. Smule nervøs. Hvad så Jesu? Så er I sgu da tøserne med, eller hvad? Ja, men Albert, hvor er din dame henne? Ja, hvor er din henne? Du ser godt ud, gør vi hjem. Tak. Jesu bror, de har DR3 på i dag. Ja, det er det. Hejsa, vi hopper ind af nu. Er du Jesu brors kæreste? Slap du af, Klaas. Det er DJ Panda. Kender du mit nummer? Jeg forstår bare ikke en ting. Nå, men hvad skete der i morges med jer, mand? Og nu står I bare her. Jeg tror, du skal ikke afsløre det for hende. Jeg har to kaster, det skulle jeg selv have sagt. Jeg så dem jo sammen i morges. Han ligner dig, ham der. Det er altså mig, det der panda. Du kan også godt lide den. Hvad er det, I står og laver, panda?
Vi er altså ikke arrogant, så jeg siger ikke smut med dig. Hej blog. Der er sket noget mega sørgeligt. Daddy Dyrlund, han har stjålet min dame. Jeg synes, det er rimelig dårlig stil. Jeg fortalte hende, at jeg også laver musik, og hvad sagde du så? Jeg skal bare smut. Smut, Giv. Det er det hoodie, bro. Tag din lille. Så er der gang i den. Så er der rød løber, mand. Du har lavet den der, der Rude Sandstorm. Jo, det var mig. Det var mig. Rød løber, mand. Ja, så er det første gang i mit liv. Var det? Ja. Så fandt vi BS. Vi er kommet herind, der er gang i den. Vi er ude for noget mad. Det der sker, det er simpelthen, vi gik lige ud fra VIP'en. Hvorfor BS? Fordi vi skal have noget mad. Så det er Hitmakers. Vi tager på McD. Er det det, vi gør? Burger King. Burger King. Og i aften er du min date, Mian Mus. Først så flækker vi beatet. Så flækker vi. Først så flækker vi beatet, og efter så flækker vi. Jay, er det ikke dig, der har lavet den her sang der? Jo. Det er mig. Det er det, jeg siger. Ham er, han producerer alle de største tracks. Altså, han er en af de største producers, man overhovedet kan få fat i. Er det derfor, du valgte ham? Selvfølgelig. Han er vild, han er. Kæmpe fan. Albert Dyrlund! Åh! Pappa Mølle! Prøv at Hellerup drikke på platin. Det skal fejres! Det er den ikke, det er den ikke. Vi glæder os til vores sommerhit. Ulla. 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 Vi glæder os. Vi glæder os. Det er heroppe, jeg skal spille med os. Det er virkelig stort. Er der flere? Vil til ham der. Den fandt er du kommet ind? Jamen altså, det var først over hegnet sammen med fætter her. Åh, de sad. Ja, ja. Albert drak også shots, mand. Nu er Living kommet også. Og så, hva? Ja, sådan. Nu er jeg lige kommet. Hvad sker der altså, om det er Jimmyen her? Så sker der noget, mand. Ja. Så gang inden. Ja. Jeg har en drink. Har du en drink? Jeg har drink derinde, men ved du hvad, jeg må ikke tage den med ud. Du må ikke tage den med ud? Overhovedet ikke. Fuck, jeg var heldig, mand. Du var heldig. Jeg skal lige ud og hilse på nogle venner, okay? Gør det. Vi ses. Jeg må lige til Jimmyen. Blokket. Ja. Hvad er det? Det er det Lue og jeg, vi skal simpelthen op og overrække en pris, men først så skal jeg op og optræde. Jeg glæder mig så meget, jeg kommer til at skrive højt. Det er det, jeg er. Fuck you, man. Lue, hvor tager det ud, vi har fundet af det hurtigt. Hvad så, bro? Hvad fuck laver du? Jeg skal sgu have pæs nu. Fred, vi skal starte på scenen, det bliver fucking godt. Bare fedt, du ikke spiller Hellerup, for jeg finder fucking lort. Hvor er det fuck dig, man? Hvor fuck er du her, man? Undskyld! Hey! Undskyld! Hey! Undskyld! Ja, det er Albert Dyrlund! Mig og Bias er kommet backstage, og hvad er der backstage, Bias? Fugt! Bananer! Tag 3, 5 og tag 9. Han har det der lortekamera. Det er Karl, det er ham, der styrer det for Hurricane. Yeah! Det ligner lort, det ligner en død rolle. Fedt dig! Det er 3. Bare spiller. Ja! Det er bro! Er det nu eller hvad? Vi kan slet ikke kombo! Bare send en emoji! Fik vi simpelthen spillet. Det var for sindssygt. Nu står vi simpelthen udenfor. Hvad er det, vi har fundet? Vi har fundet... Det er enten Jimmyen eller Blacks Porsche. Præcis. Det er sgu også om nogle år, Jay. Jeg har haft en. Har du haft en? Ja. Det var fucking fedt. Vi har lige flækket beatet, og hvad skal der ske nu? Boom. Nu skal vi hjem. Og flæk. Vi vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Det har været alt for nice. Det var grineren. Det var helt fedt. Han gjorde det godt. Husk at like. Abonner, gør alt det I plejer, tjek Hitmakers ud. Vi ses i næste vlog, og husk, glæd jer til min næste sang, Ulla. Lalalalalala.